Når vi taler om karrierekompetencer i regi af viden i udvikling, så er det kompetencer, som lægges ovenpå den studerendes dybdefaglige kompetencer. Og det er kompetencer, som gør den studerende i stand til bedre at bygge bro til et arbejdsliv bagefter. Det er vigtigt, at studerende har et karrierefokus allerede under uddannelsen, fordi at det giver deres uddannelse mere værdi. Pludselig er de i stand til at sætte det faglige indhold i relation til noget, der kan bruges ude i den virkelige verden. Og det betyder noget for frafaldet, og det betyder noget for, at de tager nogle mere kvalificerede valg undervejs under uddannelse. Altså, der er jo ingen tvivl om, dybdefaglighed, det er utrolig vigtigt. Det er hele forudsætningen for, at vi kan få afsat vores kandidater. Men det er ikke nok. De skal også kunne bringe deres viden i spil. Og der er mange andre kompetencer, de skal have, når de kommer ud på en arbejdsplads, ud over dybdefaglighed. De skal kunne arbejde sammen med andre. De arbejder jo typisk i team. De skal kunne tænke tværfagligt. Og så tror jeg også, det er rigtig vigtigt, at de er klar over, hvem de selv er, hvad der er deres styrker og hvad der er svagheder. Og det er sådan nogle af de der ekstra kompetencer, vi prøver på at udstyre vores nyudklækkede kandidater med, inden de forlader universitetet. Altså hos os, der har vi arbejdet sådan ret struktureret med karrierekompetencer, og det har vi ved, at vi tager udgangspunkt i Bilovs DOTS-model. DOTS-modellen, det er egentlig sådan et forsøg på struktureret at sige, hvad er det, der skal til for, at man er karriereparat. Den tilgang er værdifuld, fordi vi har fået et fælles sprog. Vi har en måde at tale om karriereparathed på, og det er både på sådan et strategisk og et operationelt niveau, så det er blevet sådan et fælles sprog i organisationen. Vores arbejde har resulteret i, at vi nu ved, hvad karrierekompetence er, og vi har en definition af, hvad det er for nogle karrierekompetencer, vi gerne vil udstyre vores studerende med, når de er færdige hos os. Og karrierekompetencer forstår vi nu som indsigt i faglige kompetencer, indsigt i personlige kompetencer, kendskab til arbejdsmarkedet, og så det at kunne formidle det over for en potentiel arbejdsgiver. Thank you.